I denne video vil jeg lære dig, hvordan du begynder at reselle. Helt grundlæggende handler det om at købe billigere og sælge dyrere. Lad os tage et eksempel. Du køber et par sko, lad os sige et par grå campus til 600 kroner, og så sælger du dem videre til 800. Så har du lige pludselig tjent 200 kroner. Det lyder jo rimelig nemt, ikke? Det er jo basically det man gør. Alt man skal, det er egentlig bare at finde en hjemmeside, som sælger de her sko billigt, og så skal du sælge dem videre dyre i Danmark. Det er også det man ligesom kan kalde for brick flips. Men hvor skal du sælge varen, tænker du nok? Der er mange forskellige platforme. Simpelthen Twinsales, Ties, Sneakerbørsen og Vinted. Og den mest anvendte platform er nok Twinsales. Men personligt, der bruger jeg selv Twinsales, Ties og Sneakerbørsen. For at få folk til at købe dine varer, så er det vigtigt, at du skal være attraktiv og tiltrækkende annonce, da det ligesom er altafgørende for at tiltrække potentielle købers opmærksomhed. Og her er nogle tips. I kan pause videoen for at ligesom få en uddybet forklaring. Tip 1 er ligesom at bruge en klar og præcis titel. Tip 2 er at bruge højkvalitetsbilleder. Tip 3 det er ligesom at have en detaljeret beskrivelse af dine varer. Og femte tip det er ligesom at være realistisk med dine priser. Her er et eksempel på en god annonce. Lad os rykke videre til salg af varer. Når du har solgt en vare, er det typisk dave eller bring, som du skal sende din pakke med. Her vil jeg tage udgangspunkt i, hvordan man gør det på Twinsales. Når man har solgt en vare på Twinsales, får man en 9-cifret kode, som man skriver på sin pakke. Alt man skal gøre er at pakke sin vare ned i en papkasse og skrive den 9-cifrede kode på papkassen. Derefter finder man et sted, hvor man kan sende pakkerne med de 2 fragtfirmaer. Det tror jeg var alt. Hvis jeg har spørgsmål omkring reselling, så stil dem i kommentarer, så svarer jeg meget gerne på dem. I må også gerne skrive nogle kommentarer til nogle videoidéer, I synes kunne være interessante om reselling.